De fleste kender Sonolit på deres orange logo og deres hvide isolering. De ved, at de både laver isolering til tag og gulve, og Sonolit har også lavet et smart funderingssystem, som vi skal se nærmere på i dag. Her er Dyrholm Byg i gang med at opføre et parcelhus med Sonolits F-sokkelsystem. Og her ved siden af mig sidder Ingolf, som er ejer af Dyrholm Byg. Hvad er de største fordele ved at bruge F-soklen? Den største fordel er jo nok vægten på F-soklen, fordi F-soklen den er dejlig nem at arbejde med. Den er let, vi sparer ryg frem for når vi bruger den traditionelle med læggersten og beton i normal fundering. Hvad med tidsbesparelse? Der er masser af tidsbesparelse i det. Jeg vil sige, et hus som det vi sidder ved her, ikke? Der er den halve arbejdstid på det, og vi sparer cirka den halve beton frem for en normal fundering. Hvor lang tid har det taget det her? Det lavede vi i går, det der. Vi regner med cirka 4 hele arbejdsdage for 3 mand til sådan et sæt her. Det er det halve af, hvad vi ville bruge, hvis det var traditionelt. Okay, så der er noget besparelse i det? Der er besparelse i betongen, der er besparelse i mandetimer, og så bliver vi ikke så belastet i ryggen af det. Nej. Og det er de største fordele. Det kunne egentlig være meget sjovt at se forskellen på traditionel byggeri og F-sokkelsystem, når de bliver lagt ud. Jamen, det kan vi sagtens klare her, ikke? Fordi vi har lidt læggersten, der står herovre, og vi har flere løse sokler, der ligger her til den næste halvdel her. Jamen lad os prøve at gå. Ja, lad os prøve det. Jeg har fået Anders som enkelt til at lave et lille eksperiment. Vi skal prøve at lægge noget fundering, henholdsvis traditionel med læggersten og F-soklen fra Sonolit. Drenge, er I klar? Sæt i gang! Her har vi så en vinder, Mikkel. Ja, tak. Og Anders, hvad har du at sige til dit forsvar? Så jeg synes, det var en unfair kamp jo. Jeg havde jo forestillet mig, at jeg måske vandt. De var jo væsentligt nemmere at lægge de der Sonolit-blokke end Funda-blokken, jeg var. Så det var nedladende, ja. Men hvordan synes du, det er at arbejde med? Ja, det var jo ingenting, så det er jo væsentligt nemmere end det, Anders har brugt. Ja, men her kan vi jo se forskellen på traditionel læggerblokke og F-sokkelsystemet, at der er en væsentlig forskel. Så tak for demonstrationen, drenge. Ja. Nu har vi set på F-sokkelsystemet fra Sonolit, og som sagt sparer man gravearbejde, man sparer beton, og man sparer mandetimer. Og som sagt, tid det er penge. Ja, det er Jesper fra Sonolit. Ja, vi er der lige om lidt. Det var endnu en, der skulle bruge F-sokler. Sonolit har 3 fabrikker fordelt i Danmark, så derfor garanterer vi en hurtig levering. Så næste gang du skal bygge, så ring til Sonolit på 70 11 10 20.